Hejsa. Det her er en af de sidste episoder af Alien Storm, så jeg tænkte mig at fejre det med en gæstestjerne. Han hedder Rasmus. Hej. Og så, som I kender, agent til Razerfran. Ja, hej derude. Okay. Lava. Og vi er gået i gang. Der kommer bare flere. Zuh! Fuck, mine dyr. Ja, dem skal vi passe på. Vi stormer. Ja, de er meget svære at ramme. Ja. Stop. Wow. Jeg passer på ryggen. Vindu. Sådan. Okay, jeg prøver lige at gå herhen, jeg tror. Nå. Jeg beskytter bagfra. Kom nu, Rasmus. Go. Ja. Okay, fuck dem der. Lala, der er de der to der. Ja, sådan. Der kommer nogle flyvting bag os. Flyvting? Nå. Jeg smadrer lige de her æg herhenne, eller hvad det nu er. Ja. Jeg kommer bagfra. Okay, den der blinkpack, den lyder ikke så godt. Jeg reloader. Ja. Wow. Shit. Jeg reloader. Wow. Jeg ramte de her... Okay, skyde nu. Mini-ting. Okay, jeg tror altså, det er den der, der udsætter de der mini-ting. Eller jo, det er det. Fase. Der er meget bedre. Okay, prøv at sætte din sindssyge gun op, hvis der kommer flere. Ja. Jeg kan bare tage den igen. Okay. Ja, okay. Begynder at ødelægge det der. Nå. Ja, det gør jeg. Nå, der er sådan en mining eller en eller anden ting. Sådan, jeg kom igennem. Okay. Vildt, mand. Okay. Sten. Der er aldrig set. Smed æg, der er æg. Okay. Det må jeg ikke se. Ah! Sorry. Fuck. Mikkel, skal jeg ikke gøre det. Mikkel, skal den her hack PC og rejse okay. Ja. Beskyld mig. Ja. Jeg har den første. Okay. Okay, lad os bare lige sidde og relaxe her. Kan jeg lige få lidt liv? Ja. Tak. Jeg har den sidste nu. Så vi er inde. Ja, okay. To sekunder. Der er mange, jeg har. Du placerer mega mange af de der... Ja, det ved jeg godt. Det var et uheld. Okay, jeg har faktisk også brug for det. Jeg har brug for en. Jeg tror, jeg kommer til at trykke på en. Nej. Jeg reloader. Okay. Jeg går lige op og tænder. Er der en heroppe? Nå, den skal vi have. Hey. Assault jets. Hvad skal vi bruge den til? Den der sådan en, der sådan en vej der. Nå ja, man kan komme herhen. Fedt. Nice. Okay. Nå, fedt den. Flytter. Hey, jeg tror altså, hvad er det? Jeg sætter lige en sensorgun, hvis du skulle komme nogen, mens vi ødelægger det der. Prøv, jeg prøver. Så tager du den nye. Jeg prøver det. Jeg tjekker den. Ej. Jeg kan godt. Okay, så vi skal se brænden. Fuck, det ser bladet. Jeg tror, den skal ned. Der kommer nogen ned på loftet. Det er sindssygt godt, men klarer det godt. Wow. Nu kommer der sgu lige. Ja. Hvem er Tommy? Mærkeligt. Mejlig raket. Jeg er klar, fordi det her sidder lidt med åbning. Jeg tror, det står lidt med et monster. Jeg tager lige en sindssygt. Klar. Ja, jeg er klar. Ikke for tæt på.
Lidt tilbage, eller? Ja. Kom. Op igen. Hardcore parkour! Hvor bare stormer, de gør. Vi laver parkour her. Nej, nej, nej. Shit! Okay, den er... Nå, den har vi mødt før. Jeg tager... Det var godt. Jeg tager... Fordi der er små ting. Fuck. Jeg tiltrækker dem. Okay. Hvis det er, det virker. Jeg stiller mig herom bagved, for det kommer sådan bagved. Tror I, det virker? Prøv. Ja, okay, jeg prøver. Men vi skal jo ramme den der bagfra. Vi kan ikke ramme den skjold. Fuck, der er mange herovre. Hjælp! Løb tilbage til sentry. Ja, jeg kommer nu. Bagved den, vi er i danske. De kommer fra venstre. Fuck, hey, fremad. De skyder den på ryggen. Yeah. Død. Yeah, ja, virkelig. Så, yeah. Oh shit! Fuck! Løb! Nej, bare stå her, fordi den kommer ud. Det kommer, og så skyder den om bagved ryggen. Hey, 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 den døde. Yes. Okay, er nogen, der tager sandtrykken? Ej, det gør jeg. Okay, det gør du. Jeg dræber lige de her insekter. Jeg prøver lige at gå herover. De næste dem der. Kom de der insekter der. Sådan. Okay. Vi skal smadre igen. Hey, jeg tror, ja, det gør jeg stiller lige en sandtrykken her. Nej, ikke lige der. Eller jo. Jo, bare lige, hvis der kommer nogen. Jeg smadrer det her. Er I klar? Okay, okay. Vent. Ikke gå ind nu. Okay, skynd dig. Placer den her, for jeg tror, der kommer nogen her. Ja, jeg kan se fra radaren. Ja, der kommer også nogen ned bagved os. Jeg kan ikke stille den. Hjælp. Der kommer... De kommer også bagfra. Tag dem bagfra. Op kommer de små. Op trapperne. Op trapperne, ja. Det kan være, de kommer. Der er den skytter os bare ud. Jeg placerer... Nej, vent. Nej, vi går andre herhenne. Hey, der er et eller andet, du skal åbne herovre. Nej, det kan jeg ikke. Okay. Gør jeg klar? Hey, prøv lige at se bare retten, hvor mange fucking dyr, der er hernede. Nej, det er æg. Og det er æg? Ja, det er æg. Wow, der er mange æg derne. Hey, vi kan komme over herovre. Hvad er det, man sætter der? Hey! Sorry. Man skal hjælpe. Kom over den her. Hey, kom. Der er der også æg her. Jeg vil gerne have noget ammo. Okay, jeg bruger special, eller ikke special. Okay, da. Nice. Jeg går til lige op og tager noget ammo, jeg mangler lidt. Jeg mangler også lidt. Jeg mangler også meget. Sådan. Jeg tager lige fuld, hvis det er okay. Ja, så. Der kommer nogen bagfra, jeg dræber dem lige. Okay, så. Rallig op og tag din sindfrigger. Hvad nu? Okay, hvad nu? Der er en eller anden grøn ting her, hvor der står tech over. Hvem er tech? Jo, det er begge. Niklas. Det gør jeg. Der er en eller anden pil på kortet, prøv lige kigge. Pil? Ja. Men det er den der præger den her hen, vi skal eller andet. Har du taget sindfuglet? Ja, jeg har taget den. Okay. Nå, du er i gang med den der. Hvad er det, du laver? Mig? Ja. Det er en eller anden computer, jeg skal hack. Okay. Du er sgu en æske, jeg healer. Jeg healer lige mig selv. Jeg kan ikke finde ud af det. Bare prøv. Og vi har ikke engang brugt så meget healing. Prøv lige skyde mig en eller anden. Prøv det. Nej. Jeg skyder mig, Bill. Nu er godt. Sådan, jeg hacker den. Den er færdig. Okay, hvad fanden sker der? Hvad nu? Løb! Nuclear! Oh fuck. Ikke godt. Fuck dig, kommer til den til. Selvfølgelig. Kig ned på den der orange pil. Radar, der er kommet lige videre. Der er kommet lige et sted, vi skal hen. Hvor går jeg hen? Bare løb. Bare kig op. Jeg synes ikke helt, det her det er noget med at flyttes. Ja, vi har Rasmus tog lige en opvej. I gjorde det. Løb! Vi har... Rasmus, herhen. Ja, sorry. Ikke sin vej. Hvor kommer du? Fuck, der er mange. Dø! Det ser ikke lige... Så er ikke, der er mange monster. Skynd jer. Wait. Nej, jeg vil dø. Nej, jeg dør. No. Du må ikke dø nu. I skal klare det. Kom så. Jeg kan godt. Bare løb.
Jeg skal reload. Jamen, kom nu. Ikke reload. Kom nu, vi skal klare det. Vi har kun 74 sekunder. Hey, hvad er det her? Løb! Løb, Rasmus. Han løber. Hvad? Ikke finde rundt. Seriøst, kom nu bare, kom nu bare. Oh shit, der er over med syge mange dyr her. Løb! Hvor er du? Hey, her. Skynd dig, hjælp mig med at drikke de her dyr her, seriøst. Du ser sentrygun, du ser sentrygun et eller andet sted. De er begge døde. Hey, her, du ser sentrygun her. Så er den facet den her vej. Skynd dig, Ralle. Og det er Rasmus. Dok, hvad fanden er det, der skyder? Er det jer? Nej. Hey, det er et skib, tror jeg. Eller andet. Syret! Gå hen til det. Løb. Hvad skal vi her? Hvad skal vi her? Hey, det kommer tættere på! Der kommer et skib! Hey. Det er den, der skyder. Det beskytter os! Jeg tror dem også! Hey! Hey, Ralle, kom her. Godt klaret, drenge. Hey, klarer vi den? Vi er ikke klar. Det tror jeg. Op, jo! Op,